godt lide. Den sover, gør den ikke, Mathilde? Sover den ikke? Kigger den på dig, eller den sover den? Nu kigger den. Kigger den nu? Ja, nu kigger den på dig. Prøv at trykke den sådan lige så forsigtigt på næsen og sige dut. Nej. Jo, så siger den dyt. Nej, det må man ikke. Ja. Det må man altså godt, mormor. Nej, det må man ikke. Det må man ikke. Må man ikke, Mathilde? En kilder. Er det din hund? Den elsker dig. Den elsker da dig, Mathilde. Ja. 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 Det skal man. Her prøver vi lægge os ned til hende, og så siger vi, hej. Kom så. Så. Ja, kom, se. Se. Vil du prøve det? Så lægger vi os ned til den. Så lægger de to gamle her. Den kigger på mig. Ja. Lige om lidt, så kysser den dig. Den gør. Prøv at se. Det var ikke længe, så kommer den lige og siger den så. Nej, det gør den ikke. Ja, det gør den. Det skal du ikke tro på det. Jo. Skal jeg kysse den? Nej. Nej, man må ikke kysse den. Ikke på snude, det må man ikke. Nej, Mathilde, for søren da. Nå. Det er jo bare sødt. Det er jo under morfar, det der. Ja, ja, vi er her endnu. Vi er her endnu. Hvor gammel er du, Mathilde? Jeg kan ikke huske det. Hvor mange år er du? Prøv at se en sød. Mathilde, hvor mange år er du? Prøv at vise mig, hvor mange år du er. 3,5. Sig det. Hvor gammel er du, Mathilde? Nu er det sjovt med det øre der. Ja, det er godt. Ej. Hvad siger det? Ikke lige, du har den søde. Læg dig nu ned. Ja. Det er så hvad. Nej, der er ikke noget, jeg ikke kan få lov at ligge og sove, siger den. I driller mig jo hele tiden. Jeg har blevet mig det. Det var godt. Godt lide, at det var nede i dig, ikke også? Hav? Ja. Den vil gerne sove, siger den. Mathilde, du må gerne sove sammen med mig, siger den så. Så skal du lægge dig sådan med dit hoved op ved mig. Sådan der, ja. Du må gerne ligge lidt tættere på mig, siger den. Så jeg kan mærke, du er der. Ikke? Det er nemlig Mathildes hund nu. Er det Mathildes hund? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Hvad hedder den, Mathilde? Jeg hedder Cody. Cody. Hvad hedder hende, der sidder bag ved dig? Hende der, hvad hedder hun? Er det mor, der sidder der? Er det din mor? Hvad? Nej, det vidste jeg ikke, det var. Er det det? Mathilde, kan du ikke synge en lille sang for den? Den lille Cody ligger og sover. Ja. Som lille Cody sover.
Jeg skal ikke sove mere. Nej, men på lørdag skal du sove her, på lørdag til søndag. Men så har jeg hunden ikke her. Hvorfor det? Så har du morfar i stedet for. Så skal vi sove inde i sengen, og så kan morfar, så kan han sove inde på værelset, eller ude i campingvognen, ja. Hej, Cody. Jeg var først, når han går ud,